Et kendetegn for barrierekysten med klitter er den tørre del af kysten over stranden, hvor der ofte findes klithede, og som nogle gange kan være beplantet med fyr. Et andet kendetegn er de stabile klitter med et mere eller mindre lukket plantedække af f.eks. lave græsser, buske og urter. Bagerst på stranden kan der udvikle sig et plantesamfund, mens vi tættere på vandet finder en bred sandstrand uden vegetation. Strandens bredde og sedimentære sammensætning er et udtryk for bølgepåvirkning, lokal geologi og mængden af sedimenttilførsel. Da barrierekysten er en fladkyst, ser vi typisk et fladt, skrånende strandplan. Hvis tilførslen af sediment er stor nok, kan der opstå regulære barrieredannelser søværts for kystlinjen. Det flade profil, tilførslen af fint sediment og bølgepåvirkningen giver mulighed for, at der kan dannes flere revler på tværs af det våde profil. En barrierekyst med klitter finder vi blandt andet ved Østerhurup, så den ser vi på nu. Det, som også er karakteristisk, er det her fine sediment, det her fine sand, som findes heroppe i klitterne. Det er faktisk det, som vi også ser her på trampestierne. Når vi så kommer herned af, så kan man andet se her, hvor til vandet har været aktivt, men også hvordan marhalmene begynder at migrere tilbage på stranden. Vi har stadig det her fine sand, mens når vi kommer herned, så bliver det en lille smule grovere. Vi har lidt flere småsten. Når vi så kommer herned til, så begynder vi faktisk at være her, hvor vandstanden egentlig fluktuerer ind og ud. Det er meget nemt at se, hvad der er land og hvad der er vand. Men fordi vandstanden ændrer sig, så er der lidt forskel på, hvor den grænse rent faktisk går. Så kommer vi ud på barrieren, og som man kan se, så hernede, så er der de her små ribber, de her små former, hvor man kan se, der også er muslinger i blandt andet. Og det er så tegn på, at ved højvand, eller når der er højvand herinde, så skyller vandet henover, og man har en dynamik frem og tilbage. Og så bliver de her revler, eller små ribber her, faktisk dannet inde på den her revle her. Det er en rigtig god indikation af, hvad for en dynamik der foregår.